Det var også helt Christian den 4. trådte sine barnsko. Allerede som 6-årig flyttede den kommende konge til kongehus for at blive skolet, som det sig gør og gør, når man en dag skal stå i spidsen for en kongerige. Fortiden skulle efter med vidner om travle dage med 5 og 4. Senere skulle Christian den 4. sætte sit tydelige præg på kongehus med flere områdebygninger. Den største